velkommen til den video. I dag skal vi bunde faktisk kondi. ja, Og vi skal ikke bunde. hvem kan drikke den først? Ikke bunde. 3, 2, 1. Det er surt. Jeg skal lige drikke. Jeg er næsten færdig. Det må du det der! Jeg kan ikke. Yes, jeg har mere end dig. Han spiller det snyd. Ui. Jeg er fast snart. Okay, jeg gør den. Ui, jeg tager på. Jeg får hjernerystet. Og jeg får hjerne. Kold eller sådan noget. Hjernefrys. Jeg er færdig. Jeg får sådan noget hjernefrys. Jeg får hjernefrys. Jeg er allerede færdig om det. Okay, det sidste. Færdig! Færdig! Ja! Jeg får hjernefrys. Ja! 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 Please like og subscribe. Ej.